Hej. Oxalsyre, det dur. I dag skal vi teste, hvilke pudsemiddel, der virker bedst til at polere stål pænt op, så det bliver flot, blankt og skinnende. Og vi tester Egern pudsemiddel mod The Pink Stuff. Vi er ganske enkelt at dele bordpladen i to. Så bruger vi The Pink Stuff på den ene side versus Egern pudsemiddel på den anden side. Michael René. Kigger vi på, hvad det er for nogle materialer, vi skal bruge i dag, så er det selvfølgelig de to produkter, Egern pudsemiddel og The Pink Stuff. Dernæst har jeg lagt en mørk klud frem, og så har jeg lavet en balje af lunt vand. Så har jeg lagt et viskestykke frem til lige at polere bordet pænt op med, så det bliver flot, blankt og skinnende. Og sidst men ikke mindst, så har jeg lagt det på rengøringshandsker frem, fordi Egern pudsemiddel er nede i den let syrlige kategori, og The Pink Stuff er lige et hak op i den let basiske og alkaliske afdeling. Og der er det godt, at vi beskytter vores fingre imod udtørring og ætsning. Hvad er der egentlig af kemi i de to produkter? Men kigger vi på ingredienslisten på Egern pudsemiddel, så er der ikke nogen ingrediensliste. Og det er ikke så tit, man ser det i markedet, så der er altså tale om en forretningshemmelighed. Men kigger man ind i det, der hedder sikkerhedsdatabladet, så er der oplyst 2 ingredienser. Der er blandt andet tilsat oxalsyre, som er et meget, meget simpelt syre, der både findes i spinat og rabarber og tomat. Og det er jo meget, meget oplagt, at de har anvendt en syre i et produkt, man bruger til at pudse metaller op med. Vi linker nede i beskrivelsen her til en af vores andre videoer, hvor vi viser, hvordan man polerer kobber op, så det bliver rigtig flot, blankt og skinnende. Og der bruger vi blandt andet også et lidt syrligt produkt til at polere kobberet pænt op med. Så det er meget, meget oplagt, at der er tale om et produkt som oxalsyre, altså dicarboxylsyre, eller etan-disyre, eller etan-dicarboxylsyre anvendt, fordi vi skal have lidt syre til at polere metallet pænt op med. En anden ingrediens, som er tilsat Egern pudsemiddel, det er blandt andet 2-amino-2-metylpropanol, altså en alkohol. Og der er tilsat en alkohol i pudsemiddel, giver meget god mening, fordi alkoholiske ingredienser er rigtig effektive til at opløse både fedtopløselige pletter, men også vandopløselige pletter. Da vi optog det, der hedder Det Rene Vanvid til TV2 Echo og TV2 Play, ja, det ligger også derinde stadigvæk, så man kan stadigvæk lige hoppe ind og kigge, hvis man ikke har set dem. I midten her, i Manu og Rasmus og Mette, der må man sige, det er næsten home safe, ikke? Der var der en enkelt udsendelse, hvor vi rengjorde Roskilde toiletter, og der var blandt andet pletter som pletter med mascara og læbestifter. Og der var gin og vodka, alkoholiske drikke, altså super effektive til at opløse et hav af alle de former for pletter, der var malet og påhæftet disse Roskilde toiletter. Ser jeg flot ud på? Og det er flot indeni, som jeg siger. Så bare for at sige, at der er alkohol tilsat i Egern pudsemiddel, er ikke så underligt. Kigger vi så derimod mod The Pink Stuff og ser på, hvad er der af ingredienser i den og kemi i The Pink Stuff, jamen så er der egentlig kun 3 kategorier af ingredienser oplyst. Den ene kategori er, at der er tilsat mellem 5-15% anioniske tensider, og det er sådan oversat til dansk, der er det bare sæbe. Og vel at mærke sæber, som findes i både opvaskemidler, universalrengøringsmidler, vaskemidler til dit tøj, både pulver, men også de flydende af slagsen. Det findes også i forskellige former for tandpasta, barberskum og hårshampoo og håndsæber. Der findes også anioniske tensider. Så der er tilsat et anionisk tensid som en gruppe, er ikke så mærkeligt, fordi det betyder bare, at der er tale om en sæbe. Dernæst så er der tilsat parfume. Ikke noget, jeg normalt anbefaler. Den sidste ingrediens, det er en ingrediens, som er en lidt mere snørklet kemisk forbindelse, altså en langkædeforbindelse med 2 aminogrupper påhæftet. Og det er et produkt, der hedder laurylamin dipropylendiamin, altså også forkortet DBTA. Og den her langkædeforbindelse bruges i et hav af forskellige ingredienser, når man læser op bare på selve molekylet. pH i produktet ligger lige op i det let basiske område, og selvfølgelig skal vi bruge et par gode handsker. Og sidst men ikke mindst er det vigtigt at påpege, at de har en advarsel angivet på The Pink Stuff. Og den advarsel den går på, at når man polerer materialer som f.eks. glas og forskellige andre former for overflader op med The Pink Stuff, så skal man altid lige starte med at polere et sted for at sikre sig, at man ikke ridser materialet. Så vi vil i hvert fald gøre vores bedste for at bruge det forsigtigt på overflader. Og som sagt er anbefalingen altid start med at polere et sted, hvor det ikke er synligt. Og hvor er det egentlig henne? Ja,
jeg ved ikke, under boreoverfladen hernede kunne være et bud, hvor man ikke ser det sådan til dagligt. Så der kunne vi starte med lige at polere med The Pink Stuff. Lad os komme i gang med at få poleret bordet flot op. Så The Pink Stuff på den ene side, og en pudsemiddel på den anden side. Så skal der selvfølgelig et par rengøringshandsker på, fordi at vi arbejder med svagt basiske og et svagt syrligt produkt. Så er vi klar. Så er det egentlig bare et spørgsmål om, at jeg fugter kluden, så den er våd. Vreder den hårdt op. Og endelig så starter jeg på den ene side med at komme en pudsemiddel oven på selve kluden. Og der står på siden her med store bogstaver, omrystes kraftigt. Hej, jeg laver ikke noget. Ja. Så skal der poleres. Det dur. Voila. Ja, så lad os prøve The Pink Stuff. Man kan godt mærke, at der er slibmiddel i, så man skal være lidt forsigtig, når hvis man bruger det her. Altså altid anvend det et sted, hvor man ikke lige kan se det først. Som under boreoverfladen, inden man begynder at polere. Man kan godt høre det, ikke? Så polerer jeg lige bordet op med et tørt viskestykke. Hvis vi prøver at kigge på, hvad resultatet er, når vi sammenligner de to produkter, The Pink Stuff og en pudsemiddel, så kan vi godt se, når vi kigger på billedet før, at vi har en boreoverflade, der i hvert fald trænger til at blive poleret, for den er noget mat i betrækket, som man siger. Efter behandlingen med The Pink Stuff kan vi godt se, at boreoverfladen er blevet mere blank og flot, og den er ikke så mat mere. Den skinner altså en lille smule. Men hopper vi til den side, hvor der er brugt en pudsemiddel, så kan vi godt se, at den side er altså blevet meget mere blankt og meget mere flot skinnende. Så desværre må vi sige, at det lidt dyrere produkt klarer det altså bedst. Så en pudsemiddel er altså at foretrække, når man har for eksempel en ståloverflade, som man gerne vil have poleret op. Det kunne være henne på ovnen, eller på et stålkøleskab, eller en boreoverflade som den her. Så ja, det dyre produkt klarer det altså lige et hak bedre end det andet, men kan man godt leve med, at man ikke får poleret det sådan fuldstændig op, så er The Pink Stuff altså også et meget godt alternativ. Tusind tak fordi I så med. Husk at I oppe i dette hjørne, der kan klikke på linket til artiklen. Der ligger også et link nede i beskrivelsen, som linker til kemien i de to produkter, og mange flere detaljer samt en trin-for-trin guide til, hvad du skal gøre for at polere og gøre din ståloverflade rigtig flot, blank og skinnende igen. Nede i dette hjørne, der ligger der et link, hvor du kan klikke abonner, tryk også gerne på klokken, og inde over i den der side ligger der et par andre relevante videoer til jer. Tusind tak fordi I gør rent sammen med os. Pletvæk.dk. Må jeg godt tage en kop kaffe nu?